men hej, velkommen til IT Framework. Mit navn er Rasmus, og i dag skal jeg snakke med Herman. Mor Hermansen. Herman, som jeg kalder dig. Herman. Min yndlings viking. Du er 41 år, du er personlig træner, og det har du været i noget, der ligner en menneskealder. Ja, snart 10 år. Og 10 år, ja. 10 år. Så er du tidligere ejer af Target Power Gym, det der hedder Target Fitness. Target Fitness, da I startede så jeg er til Target Power Gym for nogle år siden. Som lå ude på Amager. Vi her i juni. Ja. Det fik ikke forlænget vores lejekontrakt, desværre. Desværre. Det er der mange, der er træt af, tror jeg. Så er du partner i Performance Pro, som er et kosttilskudsfirma. Ja. Og du er med i DFSA, som er Danish Federation of Strength Athletes, det vil sige det danske forbund for stærke atleter. Ja. Så er du, konkurrerer du i Raw styrkeløft. Det er rigtigt. Jeg er ikke styrkeløft længere, men albuer er forhindret, så det er kun squat, jeg du har, men du har konkurreret i Raw styrkeløft? Ja, har du også konkurreret med udstyr? Nej. Ingen udstyr? Okay. Ingen snyd. Ingen snyd. Og så har du konkurreret i stærkmandskonkurrence, stærkmandsatlet, så sent som i foråret, fortalte du lige. Og lige nu kører du din træning ud i Urban by KL Coaching på Amager. Ja. Og så skal jeg lige tilføje, at du er fra Færøerne. Hvis der er nogen, der har, hvis der er accent, så er det altså, jeg får lige have noget fra Færøerne. Eksotisk accent. Eksotisk accent, ja. Det er det, vi kalder det. Og så er du veganer også. Så er jeg veganer i, det har været i 2,5 år. Full on? Full on. Okay. Fuldstændig rabiat. Ja. Ja, det er sådan lidt sjovt, det skal vi nok, kan vi nok komme ind på. Men først så skal jeg høre her, mand, fordi du var sådan en af dem, tilbage i de gamle dage, da jeg trænede ude i Temple Gym. Temple Gym. Ja, ja. Det er nogle år siden. Der kan jeg huske, ja, det er mange år siden. Der trænede du sammen med nogle andre færing, der var en, der hed Gunnar, kan jeg Gunnar huske Gunnar og Martin, ja. Hvor i den der Temple, det skal lige sige, Temple Gym, det var sådan et hardcore bodybuilder gym. Dengang det, i start nullerne eller noget den stil, ikke? Ja, det, jeg tror det var 8 år siden, tror jeg. Jeg flyttede til København for 8 år siden. Jeg tror, det var 8 års tid siden. Er det ikke længere siden end det? Jeg startede der i 6. Okay. Nej, jeg startede til City Fitness. Det var det der før. Ja, det var det, før. Det var der jeg startede i 6, ja, det er rigtigt. Og så måske 8 år siden at du startede. Ja, så jeg startede. Jeg har boet i København i 8 år. Så har vi overlappet hinanden der i et år før jeg så åbnede Target i 11. Yes, det er rigtigt. Og jeg kan huske i det center, der var fyldt med kæmpe store bodybuildere, altså nogle af de største bodybuildere i Danmark. Helt vildt. Og de lå alle sammen og kørte de der drop sets og high rep og alle de der ting, og så var der sådan nogle vanvittige færinger over i hjørnet. Der bare lå og kørte 1'er og 2'er og 3'er og råbte og skreg og jeg ved ikke hvad. Det var da jeg mødte første gang faktisk. Ja, hold kæft, jeg ser, når jeg ser tilbage på nogle af de videoer jeg har fra dengang. Hold kæft, hvor blev det bare løftet grimt og tungt og det var bare all in. Ja, du har ikke gået stykker endnu. Nej, jo, mine albuer de har lidt sådan nogle af det. Ja, det er rigtigt. Men ikke knæ og ryg og noget. Mine albuer de er lige så meget bare, ja, mange løfter over lang tid. Og så også især da jeg går ikke i gang med min stærkmands karriere, hvis man kan kalde det. Der tog det fart med slidgigten. Okay. Men ellers så er jeg frisk og frejtig, synes jeg. Hvad er din bedste løft? Nu har du konkurreret både i stærkmand og så videre. Og ja. Hvad er de bedste løft, du har? Jeg satte en raw PR for 2-3 uger siden til stævne her i København. Der fik jeg 220 kilo i squat. Med en kropsvægt på hvad? Der var jeg inde på 91. Det er meget fornuftigt. Det er okay. Ja, det er ret godt. Men jeg har også en, jeg havde en færdisk rekord, men der hedder raw, men der må du bruge knæbind. Den havde jeg, den blev taget her for et par år siden, den her planer mig at tage igen. Den blev taget af en ung fyr, og der, ja, min var 237,5. Han tog den så på 240. Men jeg vil gerne tage den igen, så jeg skal på 242,5. Okay. Og det tror jeg også godt, jeg kan. Hvad scorer du nu? Nu, jeg for 2 uger siden og 3 uger siden, der fik jeg 220, men jeg kører ikke med knæbind. Nej, okay. Knæbind plejer at give mig et sted mellem 20 og 30 kilo, så ja. Men det træner man ikke med, kun gang imellem? Nej, ja, fordi det er ikke relevant her i Danmark for mig at gøre det. Hvis jeg skal op til stævnen på færgen for eksempel, så vil jeg selvfølgelig lægge et program, hvor jeg også implementerer noget knæbindstræning, ikke? Fordi for det første er det smertefuldt, og man skal også lære sig igen at bruge knæbindene. Det er ikke helt det samme. Nej, okay. Og så min bænkpres, før jeg gik i stykker med mine albuer, der har jeg jeg har løftet til træning 162,5. Og der var jeg lidt lettere end jeg nu. Jeg var sådan 86 kilo. Så det er lige lidt under 2 gange kropsvægt? Ja. Og dødløft, det har altid været min stærke side, men det kan jeg desværre heller ikke længere på grund af mine albuer. Ikke så tungt i hvert fald.
Der løftede jeg på 86 kilo. Der løftede jeg for en 3 år siden 271. Ja. Så det jeg er mest ked af, det er, at jeg ikke kan løfte, altså at jeg ikke kan dødløfte længere. Ja. For det var det, jeg synes var den ultimative øvelse. Det er den ultimative øvelse. Hvorfor er det det? Fordi at tage noget tungt fra jorden og bare løfte. Det ja. Er meget, det ultimative primitive, altså. Ja, det er rigtigt nok, men der er stadig meget teknik i det. Det er jo svært at løfte, faktisk. Ja, ja. Selvom det er simpelt. Nu har jeg jo ikke altid været den sådan prangende på teknik. Det har mere været vilje og... styrke og vilje, ikke? Altså, der findes nogle fantastiske videoer derude. Ja, det gør det. Hold kæft, mand. Man rammer sig. Men de kommer op? Du ikke ja, men det kommer op, og jeg er ikke gået stykker i ryggen eller noget. Men på den anden side, altså, det er heller ikke sådan, at jeg træner mine atleter, at de bare skal smadre igen. Nej. Fordi jeg har jo trods alt lært via mine albuer, for eksempel, ikke? At man skal også lære at lytte til sin krop, og man skal løfte det teknisk nogenlunde korrekt. I hvert fald til træning, ikke? At man så laver nogle sindssyge ting til stævne, det er sådan set okay. Men hvis alle dine løft, også til træning, ligner lort, så slider du mere, end du bygger. Og så, ja, du begrænser din karriere, ikke? Så får man en albue. Ja, så får man albue, der ikke kan strække og bøje og... Hvad? Ja. Det er jo den der styrkeløftsport, også stærkmand for den sags skyld, det er jo sådan, for også i min verden, selvom jeg går op i træning meget, det er jo sådan meget ekstremt. Og nogle gange de der til styrkeløftsstævner for eksempel, ja. Den der måde, man ligesom sætter sig op til et løft på. Altså der ser man jo alle mulige ting, også når man ser Eddie Hall, eller hvem det nu er, der løfter tungt, ikke? Så er det sådan noget med, ja, så er der lugtesalt, eller man får et par slap i baghovedet, eller ja. Altså, de står og råber og skriger. Hvad går igennem dit hoved, inden du skal løfte et rigtig tungt løft? Enten til konkurrence, eller hvis du er nede i der går centeret? Ikke så forfærdeligt meget igennem mit hoved. Jeg får tunnelsyn. Fuldstændig. Altså, jeg hører ikke noget, jeg ser ikke noget. Til stævner, så får jeg altid ind af... drengene i styrkeløfterklubben til lige at give mig nogle ordentlige slag i nakken. Ja. Fordi, ja, så bliver man gal, ikke? Men jeg tænker ikke, jeg ser ikke, jeg hører ikke. Altså, man går bare ind og er 100% fokuseret. Er det noget, du træner? Udover når du er til konkurrence? Altså, noget, kan man træne den der mentalitet med bare at lukke af for alt andet og så køre? Det er ikke noget, jeg bevidst har trænet, men jeg tror, at altså, nu har jeg jo trænet i hvad, 25 år eller noget. Altså, det er noget, man ubevidst træner. Jeg har jo i alle de år stillet op til rigtig, rigtig mange konkurrencer, ikke? Jeg ved det ikke. Ja, måske er det noget, der er trænet, men måske er det også noget, altså bare noget medfødt psyke. Altså, jeg kender jo også rigtig mange styrkeløfter, og ikke mindst i de gamle dage på Færøerne, ikke? Der var nogen, der altid præsterede sindssygt godt i gymmet. Havde nogle fantomløft til træning, og så kommer de til stævne, og så, hvad hedder det, så går de ned med nerver, ikke? Ja. Og underpræsterer helt voldsomt. For mig har det altid været modsat, at jeg overpræsterer til stævner. Og det er ikke noget, jeg sådan bevidst har trænet eller noget, men jeg tror bare, at hvis man er god til at fokusere og lukke alt ud, og at man gerne vil, at man vil, at man er konkurrencemenneske, og det er jeg, altså det er jeg helt sikkert. Mm. Ja, fordi det er jo sådan, det er jo meget det der, virker sådan lidt sjovt, hvis man ser det udenfra, at man skal stå og hisse op og lidt ting, men det virker jo. Ja, altså, der er nogen, de står og råber og skriger, andre, de går mere ind i sig selv, og... Det er sådan meget den kinesiske tilgang til, hvis man ser kinesiske vægtløfter. Ja. De er jo sådan helt fuldstændig, ja. De er nærmest bare sådan stone face, siger ja. Ikke noget overhovedet. Præcis. Jeg går ikke og råber eller noget, men jeg går sådan lidt for mig selv, og jeg går sådan måske rundt i 8-tallere og sådan noget, og bygger en stemning op ved mit hoved. Ja. Men jeg tænker ikke, det er ikke noget sådan, det er ikke nogen bevidste tanker, jeg har. Nej. Overhovedet. Og du er også måske en af de få mennesker, der ikke nødvendigvis træner med musik i ørerne. Nej, nu har jeg været heldig at have Target, så har jeg spillet min egen musik der ja. Hele tiden. Og det ja. Har været rock og ja. Hård hiphop og elektronisk altså, musik. Det, så kan man få det, som man vil have. Ja, lige præcis. Hvad, den der fascination af rå styrke, hvad enten det er i styrkeløft, eller om det er som stærk mand. Men den der fascination af at være stærk, hvor kommer den fra for dig, tror du? Det er helt sikkert noget, min far har proppet ned i mig. Altså, han har jo været ret stærk, min far, og han snakkede altid om sine to store brødre, altså mine farbrødre, onkler, som har været altså, faktisk ekstremt stærke uden at træne, bare naturligt stærke, ikke? Og så på min anden side har min morfar også været en stor inspiration. Han har været meget atletisk og kunne lave kraftspring, da han var 50 år og sådan, ikke? Ja. Og så da jeg blev lidt ældre, så i de slut 80'erne, der så jeg rigtig meget wrestling med
Ultimate Warrior, Hulk Hogan, og jeg blev fuldstændig... Ej, det er helt gode, helt WWE. WWF dengang. Ja, det er jo det, så kan jeg lave slet ikke engang med. Nej, men det er jeg. det er sådan, for alvor blev det tændt sådan, at... Der var jeg bevidst om, at det var helt sikkert noget, jeg skulle... Altså, det var den retning, ikke wrestling, men noget med styrke og noget med fysisk formåen, at jeg var helt fascineret af det. Mm. Og så blev det, ja, selvfølgelig jeg spillede fodbold, men så har det været kaproning også, og så blev det, efter sådan, da jeg blev hvad, 20 måske, så skrev jeg alt andet fra, og så blev det kun, nej ikke 20, 25, så blev det kun styrketræning. Mm. Kaproningen til jeg blev måske 25, ja, som 10-12 års kaproning. Og så har det været, altså det altid været med fokus på power? Ja. Mere end det har været... Altså det skal jo sige, at da jeg begyndte med at styrketræne, da jeg var måske 16-17, sådan, der var det, fordi jeg var jo en lille bitte fyr. Altså jeg var kun 40 kilo, da jeg blev konfirmeret. Nå. Jeg var en lille splice, ikke? Det er ikke fordi, jeg sådan, var meget ked af mig, altså træt af mig selv, men du ved, jeg vil gerne have nogle kilo på kroppen, og så... Ligesom alle andre teenage drenge, ikke? Og så kan jeg se, at altså, der var mange drengen på min alder, der havde trænet længe og var kommet ind i styrkeløft på færgerne, men at jeg, du ved, efter en måned kunne løfte samme som dem i squat og alt det der. Så sandsynligvis har der været nogle anlæg til netop det. Og så bliver det jo sjovt. Ja. Altså, det bliver sjovt at lave noget, man er sådan relativt god, ja, til, ikke? Det dyrker man. Og så har det bare kørt siden, og det har været helt fantastisk. Så du har sådan hardcore i 16 år, måske, sådan noget? Ja, jeg tænker du siden... Ja, tung. Ja. Altså jeg kørte jo også tung. Jeg havde jo kaprunding på færgerne, men det var jo kun 3-4 måneder om året. Og så i vinterperioden, så var det kun styrketræning. Mm. Og så om sommeren igen, så var det... Eller forår og sommer, så var det kaprunding igen, ja. Ikke? Er der et eller andet... nu, jeg kan huske de der gutter, du trænede med tilbage i Temple Gym, som vi snakkede om før. Men er der et eller andet omkring den der... sådan, ligesom, altså for eksempel, så, hvis man kigger på inden for stærkmand, så har man jo, så der er Island, ikke, som jo nærmest har spyttet den ene stærkmand ud efter den anden. Ja, lige nu er der ham der, så, hvad er det, han hedder, Thor, nej, Hafthor Bjørnsson. Ja, og der er jo sådan en... De har haft adskillige verdensmestre, de har haft rigtig mange 300.000 indbyggere, ikke? Og det er det, der må være en eller anden form for kultur omkring det her med at være, lad os bare sige, viking, ikke? Er der også det på færgerne? En eller anden kultur omkring det her med at være altså, stærk og maskulin. Der var en, nu ved jeg, du forberedte mig lige på de der spørgsmål. Der var en, vi havde haft en stærkmand på færgen, der har været international, og det var i slut 90'erne, måske lige ind i 0'erne, ikke? Og han blev rent faktisk nummer 7 til verdens stærkeste manding i 2000 eller et eller andet. Mm. Og han er selvfølgelig også en kæmpe inspiration, fordi jeg kender ham rigtig godt. Mm. Vi trænede sammen i samme gym dengang. Og hvem er det? Regen Vagadal hedder han på dansk. Regen Vagadal. Altså, for 15-20 år siden var han rigtig stærk. I dag er altså, dem, der var stærke dengang, de er jo ingenting i forhold til i dag. De er blevet meget større og meget stærkere, og der er nogle andre medicamenter i dag, end der var dengang. Ja, men sådan er det jo inden for alle sport. Ja, altså, det har været et kvantespring de sidste 15 år. Helt vildt, altså. Ja. Men dengang var han stærk, altså han var rigtig stærk. Ja. Og vi synes jo, han var kæmpestor, han var 135 kilo. De er jo ingenting i dag. Nej, hvad ligger det sådan et... Altså, Mikkel Light herhjemme er en lille stærk mand, og han var jo et sted mellem 140 og 150. Ja, var ham der, var Danmarksmester inden ham, der havde den i 10 år, hvad var den? Ja, han var 160, Nikolaj Hansen. Ja, han var også en tung fyr. Han var så omkring 160. Ja. Men altså, hvad hedder han? Sidruna Savikas, han var i Danmark her for et par uger siden, ja, hvor han holdt foredrag, hvor jeg var med. Og han var jeg lige nu som 170. Ja. Men de største Brian Shaw dem, de var periodevis, de var jo op til 200-210 kilo. Det er jo fuldstændig abnormt. Ja, det er jo fuldstændig vanvittigt. Det er som to store mænd. Jeg så også, det er mere end dig og mig sammenlagt. Ja, det er det. Jamen, dig og mig, og så en anden dig. Nu er, også en lille, nu er jeg en lille fyr. Men, jeg faktisk, jeg så den anden dag, igen, islænding ham der. Hafthor? Ja. Han har en ret lav fedtprocent lige nu. Og han vejer stadigvæk 180. Ja, ja. Altså han har sixpack, man kan se. Det er jo helt vanvittigt. Ja, helt vanvittigt. Hvad hedder han? Dødløfteren. Eddie Hall. Han var jo også, for 2 år siden var han i Danmark og holdt et foredrag. Der var han, jeg tror det var 180 kilo, og han havde fået lavet sådan en ekstra fedtmåling, ikke? Ja. 25. Det er jo ingenting, hvis du tænker over det. Det er...
Det er 90, det er 45 kilo fedt på ham. Det vil sige, at der er 135 kilo, der ikke er fedt. Ja. Det er jo fuldstændig vanvittigt, ikke? Det er næsten 2 gange min krop. Ja. Der er ikke fedt. Ja. Det er jo... Ja, man kan slet ikke forstå det næsten. Så det er klart, de er stærke. Selvfølgelig, men hvad, de der, som virkelig stikker af, altså fordi sådan nogen som, som de der også, Mikkel Leik for eksempel, altså han er jo også blandt de allerstærkeste, når det kommer til pres over hovedet, ikke? Jo, til trods for, at han er meget, meget mindre, ja. Så Vickers har jo verdensrekorden, og han var måske 180-190 kilo, tror jeg, han var, da han tog den. Og der fik han locklift på 228. Mikkel Leik har på måske 140-145 taget, 228. Og Mikkel Leit har med, du ved, 50 kilo mindre eller noget i den stil, kropsvægt, taget 210. Han er stærk. Det er kun 18 kilo. Og Mikkel er jo ikke så høj, nej, som mange af de andre stærke. Slet ikke. Ja. Ja, så han er, han Mikkel er ekstremt presstærk. Ja. Hvad er det, der skiller de der stærke mænd fra andre atleter i din bog? Det er, de er ikke så... Selvfølgelig er de ultra stærke. Men de er også velkoordineret, de kan også være hurtige og eksplosive. Mm. De har meget af det, måske er deres kondition, de kan ikke løbe maraton selvfølgelig. Men de hvis kan man bare 180 kilo, så... Nej, lige præcis, eller 150, ikke? Men de kan rigtig mange fede ting. Ja. Men de har jo også, altså nogle af deres events er jo ret konditionspræget, ja, alligevel. Loading events og ja, sådan noget, hvor de skal løbe måske med 5 tunge objekter fra, mm, de løber måske 10-20 meter med 5 tunge forskellige objekter, ja, og skal lave det op på et eller andet, ikke? Ja. Sten for eksempel også, hvor de løfter tit, ja, sten fra måske 150 til 200 kilo op på et rapo. Hvad er det, der fascinerer dig ved stærkmand? Det er det ekstraordinære. Altså det er det, at man kan noget, som at de kan noget, som ingen andre kan. Ja. Og så for mig selv, altså jeg er jo en meget lille stærkmand, jeg er altid stillet op i minus 90. Men at man er, at man kan løfte meget i forhold til sin egen kropsvægt, det synes jeg er fedt. Og ikke bare, du ved, at det bare er squat eller bare dødløft, men at du kan, det er det, der er fedt ved stærkmand. Du ved ikke, hvad du bliver kastet ud i. Det kan være, at du skal trække en lastbil, det kan være, at du skal flippe et dæk, det kan være, at du kan, hvad ved jeg, løbe med en sten foran dig her, altså, det er alt. Bare, det eneste, jeg gider på foran det, det er lidt tungt. Det er fucking tungt. Ja, fordi det minder sådan en lille smule, altså de ting, du lige nævner, er jo minder sådan lidt om CrossFit, ikke? Ja, CrossFit er jo strongman light, et eller andet sted. Det sagde du. Ja, det sagde jeg, og det står jeg også ved. Så det du siger, at strongman er CrossFit bare for stærke mennesker? Jamen, du siger, ja, nej, godt, fordi du har taget alt roning væk og ja, boxjumps væk. Ja, gudskelov. Ja, gudskelov, ikke? Alt det der unødvendige fluff, det har man skåret væk, og så ja, man... fordoblet vægten, yes, eller tristet den, ikke? Ja, både på atleterne og på øvelserne. Men hvad så med styrkeløft? Det hænger jo meget godt sammen med stærkmand, synes jeg. Mm. Hvis du er en god styrkeløfter, har du som regel også et godt udgangspunkt til at blive en god stærkmand. Ja. Hvis du squatter din dødløft, det sokker, så bliver du heller ikke en god stærkmand. Vil jeg våge at påstå. Hvad skal det til for at blive en god stærkmand? Udover at man skal... Altså, nu, jeg bliver aldrig en god stærkmand. Jeg var 73 kilo, tror jeg. Det er der råd for. Du skal spise noget mere. Ja, det er rigtigt. Jeg var jo mindre end 73 kilo, da jeg startede i sin tid. Min første styrkeløfterstævne i 98, der var jeg 72. Ja? Da jeg... Ja. Ja. Hvad løftede du der? Ja, det var ikke særlig meget. Nej, jeg fik... Jeg fik min første løft godkendt i squat, og så det andet var jeg ikke dyb nok. Nå. Og jeg faldede på 130 kilo dengang. Okay, så kunne jeg godt have været med. Ja, det kunne du godt. Jeg kunne godt have været med Young Herman. Ja, sagtens. Men der er ikke kørt styrkeløft så længe. Okay. Min bænk, jeg kan ikke huske min bænk. Jeg tror, jeg fik 190 kilo dødløft. Ja. Nej, jeg tror ikke, jeg ved det. Det kan jeg huske. Ja. Ej, det er alligevel også. Det er okay. Det er okay. Ja, men jeg har altid været stærk i dødløft. Det har altid været ret godt. Hvad var spørgsmålet? Men det med i forhold til det her, hvad er sådan fascinationen af de der, ja, sportsgrene som styrkeløft og stærkmand? Det er bare ultimativ styrke. Altså, ja. Der er ikke så meget. Altså, jeg synes jo, vægtløftning, olympisk vægtløftning er sindssygt flot, men den er også utrolig teknisk. Ja. Altså meget mere styrkeløft er det. Og det er også en meget mere elegant sport, kan man sige, synes jeg. Mm.
mens styrken der er mere primitiv, det var det skal bare flytte fra A til B. Ja. Selvfølgelig er der nogle regler med, at du må ikke i bænkpres, du må ikke køre altså op og ned, og i døde løft stangen skal kun have en opadgående bevægelse og sådan, men ellers så er det bare løft, altså om du, den er ikke helt så teknisk, vel? Nej. Men jeg tror nok, at hvis der i sin tid var noget vægtløftning på færgerne, det var der ikke rigtigt da, i sin tid, da jeg var helt ung, jeg ved ikke, om der er der endnu, så ville jeg nok også have prøvet det. I forhold til de her sportsgrene, nu siger du selv dine albuer, og der er sådan nogle små ting, og hvis man kigger på nogle af de der store gutter, der vejer på den anden side 160 kilo, eller hvor meget det nu er, er det sundt? Altså, ingen ekstrem sport er sund, jo. Det slider.